Man kan sige, at det at undersøge en klasses miljø er en form for mental klimalægning. Og den, synes jeg, bør være et værktøj, læreren har i sin kasse af værktøjer, i sin didaktikkasse, kunne man sige. Ikke? Der ligger jo alle mulige ting dernede i forvejen. Der ligger, hvordan lærer jeg børnene at læse, og dem, der ikke kan finde ud af at læse, hvordan giver jeg dem noget ekstra, hvordan lærer jeg børnene at gange, og hvordan skal de lære engelsk, og hvordan skal de lære at lave gruppearbejde osv. Men i øjeblikket mangler der noget der i den værktøjskasse, og det, der mangler, det er, hvordan kan det, jeg sætter i gang via min lærergerning, netop at lære børn at læse og regne og sådan noget, hvordan kan det samtidig blive noget, der får gruppen til at hænge sammen? Og der er ikke tradition for, at vi tænker det ind andet end i, kan man sige, når man vil på tur eller laver forskellige sociale arrangementer for klasser. Det er også fint nok, men det, jeg synes, vi mangler, det er, at det, der er skolens kerneopgave, nemlig undervisning, at det er det, der bliver den vigtigste sted at arbejde med den her fælles mentale klima i klassen.